California Twist & Shake sportsløbehjulet. En ægte verdensnyhed. Twist & Shake er et sportsløbehjul, hvor du kan køre uden at røre jorden. Bare twist bordet med foden og shake styret fra side til side. Twist & Shake sportsløbehjulet byder på masser af underholdning. Vælg mellem model 145 eller topmodellen 180. California Twist & Shake sportsløbehjulet. En ægte verdensnyhed. Twist & Shake er et sportsløbehjul, hvor du kan køre uden at røre jorden. Bare sæt i gang og twist og shake. Twist & Shake sportsløbehjulet byder på masser af underholdning. Vælg mellem model 145 eller topmodellen 180. California Twist & Shake sportsløbehjulet. En ægte verdensnyhed.